Det er noget, jeg ret hurtigt holder op med, fordi det begynder at ramme, at vi er ret komplekse som sådan. Så der går jeg væk fra dem som sådan. Men lige de her første par lektioner, der kommer jeg også til at give jer mit bud på, hvordan det skulle se ud. Så i det her tilfælde, der var der bare det her Hello World script. Hvor at man kun har diskommandoer, det er så den måde, man viser tekst på. Enkelapostrofer, den bliver jeg rigtig glad for hen ad vejen. Det er tekst, så der bruger man enkelapostrofer til at simulere det. Så to gange disk, den laver automatisk ny linje, så vil I få to linjer ud af det. Så det var løsningsforslaget til det. Jeg vil også sige, at grunden til, at jeg har gået forladet det her indlagde øvelse, det er jo selvfølgelig, at I arbejder ikke helt lige hurtigt, og det kan folk få fuldstændig op derhen af. Så hvis ikke I når at blive helt færdig med dem, så skal I ikke som sådan fortvivle. Vi kommer ret hurtigt til at forlade den her. Det er igen det der med, at jeg kommer til at give jer al teorien i første omgang, og så kan I selv sidde og arbejde det tempo, I mange har derfra. Så det er lidt mindre stresset forhåbentlig her, hvis I ikke helt når det, som sådan derhen af. De næste par øvelser. I det første tilfælde, der var der spørgsmål om at finde ud af en klok. Hvad er det for en funktion? Og der finder jeg så ud af, hvis jeg trykker hen, i hvert fald at give gennem det en variabel. Så i det her tilfælde har vi gennem den variabel, hedder start. Vi kan prøve at finde ud af, hvilken størrelse har start. Og det vi finder ud af, det her, det er en rækkevægt, som er 6 elementer. Nemlig år, måned, dag, time, minut og sekund. Så beder jeg om at sige, hey, lad os lige prøve at lave om til en streg, og det kan jeg kommando til, datestring, som vi så kan gemme i en ny variabel, der hedder startstring. Og det gør jeg så bare ved at sige start, i det her kommando, og så prøver jeg ind i en string. Så beder jeg om at gemme det, og jeg ved godt, hvis jeg trykker help save, så viser noget andet. Det var ikke det, jeg viste i slideshowet lidt tidligere. Der var den her, som sagt, så det kan bruges lidt stille save. Den nemme måde at gøre det, er bare at skrive save, et eller andet filnavn, og hvilke variabler gerne vil gemme ned i en fil. Så outputtet af den der, det bliver en fil, der hedder starttime.mat, med de to variabler. Så beder jeg om at prøve at se, om den virker, så clear jeres hukommelse, prøv at låne filen, og så vis, hvorvidt den kunne læse den der startstring variabel igennem det ned i jeres starttime variabel, og hvis så var den, der lavede det rigtigt, så clear, den vil jo clear workspace, load starttime, den vil så hente de to variabler ind, inklusive den her startstring. Det I laver her, det er jo så en concatenation, det vil sige, at I tager to firkantklammer og siger, kommer noget tekst ind, og så klister I et eller andet string i enden af det. Det er den dumme måde at gøre det på, der kommer mere avancerede måder at klister ting sammen på senere. Men vi starter lige her. Så, det blev ved om der, det var at udregne antallet af sekunder på 5 døgn, det er jo selvfølgelig 60 gange 60 gange 24 timer gange 5 døgn. Sæk per lesson, hvis vi siger, at vi tager 8 timer per lektion, så er det 60 gange 60 gange 8. Og course, fordi der er 14 lessons, så er det 14 gange sæk per lesson. Nå, altså den, det var bare for, at I kan indskrive lidt formel og så videre. Det er 1 minus x minus n af course, det er det, man tager. Så det er, hvor meget I ved beslutningen i en fraktion, altså op til 1. Hvis vi så lige skal regne det om til procent, så skal vi huske at gange 100. Og så kan vi klistre tingene sammen med den her disp, firkantklamme og firkantklamme. Men det er jo et tal, der står her, så hvis det er om til string, så findes der kommando, der hedder numToString. Det er en dum kommando. Der har I ingen kontrol whatsoever over antallet af decimaler og alt muligt andet gejl. Så det får I senere. Der er bedre værktøj til det. Det her, det er bare starten. Så, og det er ødeløgn under 10, den påstår, med den her udregning er det virkelig cirka 60% af MATLAB, og det er næppe helt tilfældet, må jeg nok igen, desværre, når I er færdige. Lad os prøve at kigge lidt på dem. Så, det første I blev bedt om, det var at lave en del sindrig vektor, hvor I begynder at beregne, hvor mange sekunder er der per minut, per time, per dag, per måned, per år, og så laver I den her underlige vektor, der bare hedder sekvierermon, bla bla bla. Gennem nuværende tid, og hvis ikke I har reset den der start, så skulle den stadigvæk være den for 1200, 1500, 1800 sekunder siden. Hvis jeg har kørt hele jeres script igen og igen og igen, så går der meget kort tid fra start til nu. Det er så langt, fordi I overskriver start hele tiden. Meningen med det var egentlig, at jeg gemte start for længe siden. Så kan jeg jo trække de to fra hinanden igen. Det er bare to vektorer, I trækker fra hinanden. Og så vil der stå, hvor mange år, måneder, dage, timer, minutter og sekunder er der gået fra start til nu. Hvis vi vil regne ud, hvor meget tid der er i sekunder, så kan vi bruge de her matricer. Hvis man har lavet krydsprodukter mellem dem. I skal bare lige huske at transponere et lapstime
dernede af. Og så får I udregnet, hvor mange sekunder er der gået fra start til lige. Det kan vi så bruge. Også smække den der lille T ind i ligningen fra før. Og få nuværende knowledge, det vil sige ikke den der, hvor der er gået det antal sekunder gange 8 timer per lektion, gange 14 sekunder lektioner osv. osv. Men det antal sekunder, der er gået fra start til nu. Og så er det bare nøjagtigt det samme som tidligere, og indsætte det gange 100 og bruge nærmest strength for at være garanteret, og så fint. Så ikke så meget forskel på det og på det tidligere. Så i første omgang, vektorfunktioner. Det jeg bad om der, det var at lave 10.000 tal imellem to værdier. Så er det linspace, fordi det der var styrende, det var hvor mange tal vil jeg have. Havde det været, hvor langt det var imellem, så havde det været kolonnotation. Men når det er antal, jeg gerne vil have, så er det den her linspace. Den her t-væk, det giver så bare talværdier fra 0 til end of class, 10.000 af slagsen. Den kan vi spytte ind som en vektor i den her formel, og så får vi også 10.000 tal ud. Så igen det med, at I kan bruge vektorer som input også. Så det vi har nu her, det er en tidsvektor, der går fra de der antal sekunder ved end of class med 10.000 mellem. Og knowledge-vektoren, det bliver så bare den eksponentielle form, så det er et eller andet, der starter ved 0, og så kører det op til de der omkring 60%, som vi regnede ud tidligere, og det var det, I havnede på ved slutte kurset. Så fra 1 til 0,6 cirka. Det er det, der ligger med knowledge-vektoren. Det, som vi så bruger den til, det var at finde, hvornår I har lært 50%. Sekunder. Sådan. Så, hvis vi lige skulle vise det også på tavlen. Det vi havde før, det var en nøglesvektor, der kørte op til det her cirka 0,6 fra 0. Så den der aftagende vektor, der kører op efter. Det der så står her, det er, at vi trækker 0,5 fra, det vil sige, at vi får den samme kurve, nu ligger den bare hernede og kører opad. Så nu starter den ved minus 0,5, og nu kører den op til ja, 0,1 bliver så, men i teorien op til 0,5, hvis vi kører den langt nok derude. Og så tager vi også den absolute værdi, og det er så fordi, at hvis vi bare tager minimum den her, så får I den der værdi, for det er den mindste værdi. Men det jeg egentlig gerne vil have, det var, når den krydsede 0. Den tager vi den absolute, jamen så bliver den minimale værdi lige præcis der, hvor den krydser 0. Eller tæt på i hvert fald. Og det giver så et eller andet antal pladser, og hvis I har gjort det rigtigt, så vil det cirka 7.500 pladser henne. Så det vil sige, at den vektor, vi lavede før, der var 10.000 lang, det er cirka plads nummer 7.500 i den vektor, vi er ude efter. Det er den, vi gerne vil fat på. Og det er den, vi får ud af den her formel. Hvis I igen ikke gider den der værdi ud, så kan I bare skrive tilde der, og så undertrykker jeg den. Tilde, det vender vi også lidt tilbage til senere, det betyder not i MATLAB-regime. Så not, det betyder bare, at jeg vil gerne. Eller hvis I vil finde noget, der er not lige med, jamen, så er det tilde lige med i MATLAB-situationen. Så det er det, vi får ud af den her, det bliver det der IDX, eller indeks. Så det kan vi slå op i vores tidsvektor på plads 7.500, hvor mange sekunder svarer det til, så det er så halftime. Tager vi halftime og dividerer med antallet af sekunder per lesson, jamen, så får vi antal lektioner, og det svarer til omkring 10,4, tror jeg, cirka, vi skal fylde den. Så efter cirka 10 lektioner, vi ved halvdelen af MATLAB. Løgn er 10 igen, men giv det bare så vel.